for helvede. Ja, og Hallo, Jan. Hallo. Og inden Ja. vi går i gang med quizløjerne, så skal jeg da lige høre, hvad du sådan går og laver. Ja, lige nu der taler jeg i telefon med et eller andet kvindefolk ind i radioen, jo. Nu mente jeg sådan mere i det daglige, Jan. Jo, men i sidste uge, der var vi til Torskilde hos Skattevæsen, og i morgen skal jeg til læge med noget helvedes ild. Jeg gætter på Britta Schall Holberg. Nå, der er du lige lidt hurtig på aftrækkeren, Jan. For i denne uge, der er det ikke en person, der skal gættes. Nå, har I lavet reglerne om? Nej. Det kunne jeg altså godt sagt, inden man ringer ind. Nej, reglerne er nu helt som de plejer, Jan. Og måske skal vi se at få sat gang i løjerne, så giver det hele nok sig selv. Lad os høre musikken, det hele drejer sig om. Så lytter vi. Værsgo. Så derfor, kære lille mormor, tillykke med din... Nye hofte. Nej, det er ikke en hofte. Tandprotese. Tillykke med den nye tandprotese. Nej, kære lille mormor, tillykke med din... Vandondulation. Beskyttet bolig. Nej. Nye stok. Hold kæft, ja. Ja, desværre, Jan. Hallo, ja. Kære lille mormor, tillykke med din... Levertransplantation. Nej, det er nu ikke... Stikpille. Influenza-vaccine. Hold nu kæft, skal du skamme rundt med den lorteregel. Lige nu, jeg er ved at vinde et elektrisk varmetæp, din Ja, stol. Jan, ved du hvad? Ja, Ved du hvad, lad os lige høre musikken en enkelt gang mere. Så kan det være, det bliver nemmere. Jeg kan ikke høre en skid. Yes. Fordi du er en elefant i en glasbutik. Yes, for helvede. Hallo? Så hør godt efter. Musikken, den kommer her. Jeg lytter. Vi lytter. Så derfor, kære lille mormor, tillykke med din... Rollator. Nej, nej, Jan. Kære lille mormor, tillykke med din... Stomi. Nej. Din nye stomi. Nej, Elevationsseng. Overknude. nej, heller ikke, Jan. Samling af receptkuverter. Har du et sidste bud, Jan? Nej. Hvad er det, man typisk siger tillykke med? Kære lille mormor, tillykke med din... Nye carport. At stavterne blomster. Tillykke Tillykke med operationen. Nej, det er svært, Jan. Nå. Nej, så her må vi runde af for denne omgang. Det er fandme